Hey, hey. Du ved godt, der ligger en genbrugscontainer lige derovre. Der kan smide det gamle tøj i. Okay, det var jeg ikke klar over. Hvor siger du, den ligger? Den ligger lige dernede. Du kan bare komme med os. Okay. Det er så her, du smider tøjet. Det går til en god sag. Okay, tak skal I have. Det var så lidt. Ha' en god dag.